CH Spurgeon, daglig hjælp, 6. januar. Der er ingen edderkop, der hænger på kongens væg, uden den har et ærende. Der er ikke en nille, der vokser i et hjørne af kirkegården, uden den har et formål. Der er ikke et eneste insekt, der flagrer i brisen, uden den udfører et guddommeligt dekret. Jeg vil aldrig have det sådan, at Gud skabte noget menneske, især nogen kristen mænd, til at være uden formål, at være en ingenting. Han gjorde dig for et formål. Find ud af, hvad det er. Find ud af din niche og udfyld den. Hvis det er nok så lille, hvis det kun er at være en, der hugger brænde, eller en, der drager vand, så gør noget i denne store kamp for Gud og sandhed.